cat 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 tun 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 ko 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 rev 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 frø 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 hest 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 løve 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 svin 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 hundevalp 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 kanin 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 cat cat hun hun ko ko rev rev frø frø hest hest løve løve svin svin hundevalp hundevalp kanin kanin klasseværelse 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 bestil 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 ur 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 dør dør dør
dør, etage, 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 blomst, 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 vind, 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 lektie, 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 krit, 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 studerende, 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 klasseværelse, klasseværelse, bestil, bestil, ur, ur, dør, dør, etage, etage, blomst, blomst, vind, vind, lektie, lektie, krit, krit, studerende, studerende, stol, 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 lame, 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 hånd, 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 ben, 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 fod, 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 ansigt, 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 øj, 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 næse, næse,
Næse. Næse. Øer. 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 Mund. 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 Stol. Stol. Læm. Læm. Hånd. Hånd. Ben. Ben. Fod. Fod. Ansigt. Ansigt. Øje. Øje. Næse. Næse. Ører. Ører. Mund. Mund. Hals. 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 Mad. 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 Bøf. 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 Brød. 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 Slik. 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 Kylling. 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 Æg. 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 Fisk. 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 Kartoffel. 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 Ris. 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 Hals. Hals. Mad. Mad. Bøf.
Bøf. Brød. Brød. Slik. Slik. Kylling. Kylling. Æg. Æg. Fisk. Fisk. Kartoffel. Kartoffel. Ris. Ris. Sukker. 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 Vand. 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 Mælk. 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 Åben. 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 Tæt. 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 Komme. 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 Gå. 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 Se. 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 Holde øje. Holde øje. Holde øje. Holde øje. Lyt. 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 Sukker. Sukker. Vand. Vand. Mælk. Mælk. Åben. Åben. Tæt. Tæt. Komme. Komme. Gå. Gå. Se. Se. Holde øje. Holde øje. Lyt. Lyt.
sige, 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 fortælle, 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 fortælle. Sæd, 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 sæd. Stå, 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 stå. Begynde, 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 begynde. Start, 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 start. Opkald, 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 opkald. Gør, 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 gør. Hjælp, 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 hjælp. Vær godt, vær godt, vær godt, vær godt. Sige, sige, fortælle, fortælle, sæd, sæd, stå, stå. Begynde, begynde, start, start, opkald, opkald, gør, gør. Hjælp, hjælp. Vær godt, vær godt. Blæv, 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 blæv. Terninger, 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 terninger. Koge, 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 koge. Bage, bage,
Bage. Sted. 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 Vil have. Vil have. Vil have. Vil have. Tå. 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 Købe. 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 Løb. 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 Hoppe. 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 Blæve. Blæve. Terninger. Terninger. Koge. Koge. Bage. Bage. Sted. Sted. Vil have. Vil have. Tå. Tå. Købe. Købe. Løb. Løb. Hoppe. Hoppe. Dans. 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 Spille. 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 Fangst. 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 Syn. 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 Svømme. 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 Skære. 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 Tegne. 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 Rør ved. Rør ved.
Rørvid. Rørvid. Skrig. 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 Synes godt om. Synes godt om. Synes godt om. Synes godt om. Dans. Dans. Spille. Spille. Fangst. Fangst. Syn. Syn. Svømme. Svømme. Skære. Skære. Tegne. Tegne. Rør ved. Rør ved. Skrig. Skrig. Synes godt om. Synes godt om. Takke. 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 Møde. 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 Vask. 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 Have på. Have på. Have på. Have på. Via. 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 Flyve. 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 Vente. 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 Hold op. Hold op. Hold op. Hold op. Dø. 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 Bene. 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 Takke. Takke. Møde. Møde. Vask.
Vask. Have på. Vær. Flyve. Vente. Hold op. Dø. Bene. Direkte. Direkte. Efter. Igen. Ved. Ned. Tidlig. Nu. Meget. Hvornår? Direkte. Efter. Igen. Ved. Ned. Tidlig. Nu. Meget. Hvornår?
Hvor? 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 Lykkelig. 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 Pæn. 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 Kold, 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 fedt nok, fedt nok, fedt nok, fedt nok. Hed. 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 Varm. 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 Sød, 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 sød. Hvor, hvor? Lykkelig. Lykkelig. Pæn. Pæn. Kold. Kold. Fedt nok. Fedt nok. Hed. Hed. Varm. Varm. Sød. Sød. Stor. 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 Lille. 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 Ren. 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 Snavset. Snavset. Snavset.
Snavset. Tør. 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 Våd. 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 Hurtig. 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 Langsom. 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 Godt. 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 Dårlig. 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 Stor. Stor. Lille. Lille. Ren. Ren. Snavset. Snavset. Tør. Tør. Våd. Våd. Hurtig. Hurtig. Langsom. Langsom. Godt. Godt. Dårlig. Dårlig. Hårdt. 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 Let. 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 Høj. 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 Lav. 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 Lang. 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 Kort. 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 Gammel. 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 O. O.
Færdige. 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 Rik. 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 Hårdt. Hårdt. Let. Let. Høj. Høj. Lav. Lav. Lang. Lang. Kort. Kort. Gammel. Gammel. Færdige. Færdige. Rik. Rik. Farve. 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 Grøn. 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 Rød. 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 Gul. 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 Sort. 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 Blå. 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 Dyr. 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 Elefant. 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 Ged. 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 Farve. Farve. Grøn. Grøn. Rød. Rød. Gul.
gul, sort, sort, blå, blå, dyr, dyr. Elefant, elefant, ged, ged, and, and, slange, slange. Slange, slange, bryst, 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 skulder, skulder. Skulder, skulder, tommelfinger, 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 to, to. To, to, ten, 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 mail, mail. Mail, mail, knæ, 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 tilbage, tilbage. Tilbage, tilbage, albue, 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 slange, slange. Bryst, bryst, skulder, skulder, tommelfinger, tommelfinger, to, to. Tand, tand, mave, mave, knæ, knæ, tilbage, tilbage. Albue, albue, læge, læge,
læge, læge, amme, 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 tandlæge, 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 læger, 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 politimand, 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 brandmand, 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 familie, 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 for, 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 mor, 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 forældre, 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 læge, læge, amme, amme, tandlæge, tandlæge, læger, læger, politimand, politimand, brandmand, brandmand, familie, familie, for, for, mor, mor, forældre, forældre, farfar, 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 bedstemor, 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 datter, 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 søn, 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 tante,
Tante. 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 Onkel. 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 Nevø. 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 Skoleforsyning. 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 Blyant. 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 Lineal. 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 Farfar. Farfar. Bedstemor. Bedstemor. Datter. Datter. Søn. Søn. Tante. Tante. Onkel. Onkel. Nevø. Nevø. Skoleforsyning. Skoleforsyning. Blyant. Blyant. Lineal. Lineal. Penalhus. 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 Viskeleder. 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 Notesbog. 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 Saks. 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 Lim. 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 Morgenmad. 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 Frokost. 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 Aftensmad. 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 Aftensmad.
Køkken. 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 Svinekød. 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 Penalhus. Penalhus. Viskelæder. Viskelæder. Notesbog. Notesbog. Saks. Saks. Lim. Lim. Morgenmad. Morgenmad. Frokost. Frokost. Aftensmad. Aftensmad. Køkken. Køkken. Svinekød. Svinekød. Peber. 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 Grøntsag. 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 Gaffel. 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 Kniv. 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 Plade. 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 Tøj. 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 Kasket. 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 Stoler. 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 Jakke. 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 Bukser. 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 Peber. Peber. Grøntsag. Grøntsag. Gaffel. Gaffel. Kniv.
kniv, plade, plade, tøj, tøj, kasket, kasket, stoler, stoler, jakke, jakke, bukser, bukser, sko, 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 nederdel, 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 sokker, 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 sport, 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 cykel, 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 undersøgelse, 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 ankomme, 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 afslut, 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 punkt, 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 underviser, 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 sko, sko, nederdel, nederdel, sokker, sokker, sport, sport, cykel, cykel, undersøgelse, undersøgelse, ankomme, ankomme, afslut, afslut, punkt, punkt, underviser, underviser, lærer, lærer,
Lærer. Lærer. Spørg. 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 Svar. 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 Læs. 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 Tale. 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 Skrive. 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 Tænke. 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 Forstå. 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 Ros. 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 Hvile. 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 Lære. Lære. Spørg. Spørg. Svar. Svar. Læs. Læs. Tale. Tale. Skrive. Skrive. Tænke. Tænke. Forstå. Forstå. Ros. Ros. Hvile. Hvile. Prøve. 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 Bro. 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 Lagermad. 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 Hugge. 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 Fylde.
Fühle. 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 Trinke. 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 Spise. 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 Brug for. Brug for. Brug for. Brug for. Tælle. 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 Betale. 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 Prøve. Prøve. Brug. Brug. Laver mad. Laver mad. Hugge. Hugge. Fylde. Fylde. Drikke. Drikke. Spise. Spise. Brug for. Brug for. Tælle. Tælle. Betale. Betale. Lave om. Lave om. Lave om. Lave om. Få. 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 Låne. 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 Sælge. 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 God fornøjelse. God fornøjelse. God fornøjelse. God fornøjelse. Mailing. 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 Inviter. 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 Finde. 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 Finde.
trække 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 skubbe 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 lave om lave om få få låne låne sælge sælge god fornøjelse god fornøjelse mailing mailing inviter inviter finde finde trække trække skubbe skubbe tage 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 pause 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 kontakt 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 tur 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 følge efter følge efter følge efter følge efter råbe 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 føle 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 undskyldning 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 håber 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 bekymrer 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 tage tage pause pause kontakt kontakt tur
Tur. Følge efter. Følge efter. Råbe. Råbe. Følge. Følge. Undskyldning. Undskyldning. Håber. Håber. Bekymrer. Bekymrer. Kærlighed. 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 Had. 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 Smil. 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 Grine. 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 Søn. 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 Trøm. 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 Kontroller. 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 Børste. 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 Køer. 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 Besøg. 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 Kærlighed. Kærlighed. Had. Had. Smil. Smil. Grine. Grine. Søn. Søn. Trøm. Trøm. Kontroller. Kontroller. Børste. Børste. Køer. Køer. Besøg. Besøg. Arbejde. Arbejde.
Arbejde. Arbejde. Dræbe. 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 Holde. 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 Pluk. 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 Sætte. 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 Passer. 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 At vise. At vise. At vise. At vise. Sæt. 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 Sende. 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 Bevæge sig. Bevæge sig. Bevæge sig. Bevæge sig. Arbejde. Arbejde. Dræbe. Dræbe. Holde. Holde. Pluk. Pluk. Sætte. Sætte. Passer. Passer. At vise. At vise. Sæt. Sæt. Sende. Sende. Bevæge sig. Bevæge sig. Bliv. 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 Efterår. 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 Blæse. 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 Dyrke. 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 Brun.
Brun. Brun. Brun. Grå. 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 Lila. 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 Følelse. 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 Vred. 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 Trist. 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 Bliv. Bliv. Efterår. Efterår. Blæse. Blæse. Dyrke. Dyrke. Brun. Brun. Grå. Grå. Lila. Lila. Følelse. Følelse. Vred. Vred. Trist. Trist. Vær. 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 Blæsende. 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 Overskyet. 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 Sure. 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 Saltet. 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 Alene. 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 Smuk. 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 Grim. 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 Grim.
Sulten. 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 Fuld. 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 Vær. Vær. Blæsende. Blæsende. Overskyet. Overskyet. Sur. Sur. Saltet. Saltet. Alene. Alene. Smuk. Smuk. Grim. Grim. Sulten. Sulten. Fuld. Fuld. Dyrt. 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 Billig. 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 Fraværende. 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 Til stede. Til stede. Til stede. Til stede. Store. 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 Ret. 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 Vund. Sy. Lige. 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 Sikker. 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 Dyrt. Dyrt. Billig. Billig. Fraværende. Fraværende. Til stede.
til stede. Store. Store. Ret. Ret. Vund. Vund. Sy. Sy. Lige. Lige. Sikker. Sikker. Tørstig. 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 Tyk. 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 Tynd. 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 Svag. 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 Stærk. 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 Begge. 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 Et kors. Et kors. Et kors. Et kors. Rundt om. Rundt om. Rundt om. Rundt om. Baglæns. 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 Bag. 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 Tørstig. Tørstig. Tyk. Tyk. Tynd. Tynd. Svag. Svag. Stærk. Stærk. Begge. Begge. Et kors. Et kors. Rundt om. Rundt om. Baglæns. Baglæns. Bag. Bag.